Hej og velkommen. Mit navn det er Susan Hart, og jeg glæder mig rigtig meget til at se dig. Du er jo tilmeldt den neuroaffektive lederuddannelse, og denne her film den er til dig, sådan så du får en fornemmelse af, hvad det er, vi skal lave sammen, og også hvem det er, du skal gøre følgeskab af. Det her er jo ikke bare en efteruddannelse. Det er også et forløb, hvor du får mulighed for at fordybe dig i det, du allerede ved, men det giver dig også en mulighed for at få nye redskaber, og måske også se tingene bare med lidt nye øjne. Når man står midt i det hele, fordi det kan faktisk godt føles ensomt at være leder, og det er jo ikke bare fordi man ikke er sammen med mennesker, dem er man jo sammen med rigtig mange af normalvis, men det er fordi man bærer ansvaret for de ting, der sker omkring en, og for at det skal hænge sammen. Og måske kender du nogle af de her situationer. Du står måske midt i en konflikt, og du mærker, at du begynder at føle dig forvirret, måske vred, måske magtesløs. Og bagefter tænker du, det er ikke sådan, jeg lige ville reagere. Det her, det var ikke lige den bedste side af mig. Du forsøger måske at holde fast i strukturen, og så kan du ende med at føle dig meget rigid eller meget kontrollerende. Men der kan også ske det omvendte, at du prøver at inddrage, du prøver at skabe følgeskab, og pludselig står du med en beslutning, som aldrig nogensinde bliver taget. Og nogle dage, der kan du måske næsten høre dig selv sige, hvad hvis jeg faktisk selv er med til at fastholde problemet? De tanker og følelser, det er ikke tegn på, at du gør noget forkert. De er tegn på, at du tager dit lederskab meget alvorligt. Det er de tanker, der er helt normale at have. Og det er dem, vi vil forsøge at arbejde med på denne her efteruddannelse. På denne her uddannelse, der dykker vi ned i, hvordan følelser, hjerne og relationer hænger sammen i ledelse. Det er, hvordan du med bevidsthed og indsigt kan balancere med empati, med autoritet, med relation og retning. Og det er selvfølgelig aldrig nemt at gøre det hele på en gang, og man gør det jo altid ud fra de præmisser, hvor det føles bedst. Så det er noget med at få det helt grounded nede i sig. Du kommer ikke til at få et færdigt svar på den her efteruddannelse på, hvordan man skal være leder, fordi det svar, det findes simpelthen ikke. Men til gengæld, så får du en viden, du får begreber, og du får redskaber, der forhåbentligvis gør dig mere bevidst om, hvad der sker, både i dig selv, men også i de relationer, som du er omgivet af. Hvorfor det? Fordi jo mere man ved om sig selv, jo stærkere en fornemmelse man har af de mennesker, man omgås, jo bedre kan man vælge, hvordan man vil handle i de enkelte situationer med en meget klarere bevidsthed. Vi havde på et tidspunkt et 3-dages ledermodul, og der var en deltager, der sagde efter modulet, jeg har ikke ændret så meget i det, jeg gør. Men jeg har faktisk ændret i den måde, jeg ser, både på mig selv og på mine medarbejdere. Og pludselig er det som om, at tingene de glider lidt lettere. Og det er ofte det, der sker. Det er, at når vi skifter blik, når vi forstår, hvordan vi selv reagerer, og hvorfor vi selv reagerer, og hvad vi faktisk oplever, at den anden forsøger at vise os, måske ikke igennem det, de siger, men igennem det, de gør, ja, så kan vi begynde at lede både med ro og med retning, og både med hjerne og med hjerte. Allerede på det første modul, så inviterer vi dig til at formulere et fokuspunkt. Det er den røde tråd igennem hele forløbet. Det kan fx være, jeg føler mig hurtigt presset, især når nogen modsiger mig. Det kan også være, jeg har meget, meget svært ved at balancere imellem hensyn og krav. Det kan være, jeg bliver i tvivl, når jeg mærker meget modstand, og når jeg kan mærke, at mine medarbejdere ikke er helt med mig i de forslag, jeg kommer med. Det kan også være noget helt andet, som fylder i din praksis, og det er selvfølgelig det, vi tager op på selve efteruddannelsen. Du skal også vælge en fokusmedarbejder, det vil sige, at du skal observere lidt ekstra, ikke for at vurdere, men for at lægge mærke til, hvad der sker i relationen og i dig selv. Især når musikken spiller imellem jer. Modul for modul, og hvem er det, du møder på den her efteruddannelse?
Jeg er for eksempel med dig hele vejen igennem forløbet. Der er 6 moduler, og jeg er med både som underviser og med i et følgeskab. Men der er ingen moduler, hvor jeg er alene. På første modul, der underviser jeg sammen med Rikke Bjerregaard. Vi åbner forløbet med grundlaget for den neuroaffektive ledelse, og det betyder, at vi skal se på hjernens opbygning, vi skal se på følelser og de relationer, som vi omgives af, især i forhold til det, vi kalder for de neuroaffektive kompasser. Rikke bringer vigtig viden med sig fra både HR og for organisationsudvikling. På modul 2, der samarbejder jeg med Camilla Haugmann Sandholm om det personlige lederskab. Og her vil vi se på ledelsesrelationer i praksis. Du kommer til at mærke, hvordan din egen regulering spiller med ind i dit lederskab, meget ofte i forhold til det, vi kalder vores egen selvagens. Og det her begreb selvagens er et begreb, der vil blive udfoldet meget, meget mere på den her efteruddannelse. På modul 3, der fokuserer vi på ledelse af mennesker og relationer. På det her modul, der underviser jeg sammen med Malene Thyring, som bringer erfaringer fra skoleledelse, karavaneførerskab og konfliktmægling i konfliktsituationer. Vi arbejder med din rolle som leder og som den, der tager ansvar for relationens kvalitet, uden det tager over. På det næste modul, som er modul 4, der arbejder vi med forandring og autoritet. Her er det Rune Strøm, jeg underviser sammen med, og Rune har stor erfaring i konfliktmægling og ACT-baseret ledelse. Vi ser på statusdynamikker, vi ser på håndtering af spændinger i teamet, vi ser på hierarkidannelse og statusrelationer, og hvordan man bevarer sin autoritet uden at lukke ned for relationen, hvilket virkelig godt kan være en svær balance. Modul 5, det handler om gruppedynamik og status i teams. Og her er det igen Rikke, jeg har med. Du lærer, hvordan du leder teams. Du lærer, hvordan man skal gøre det balanceret og proaktivt i forhold til de statusdynamikker, der jo uværligt altid vil være i en gruppe. Og du forbereder en lille videooptagelse af en ledelsessituation fra din hverdag. Modul 6 er det integrerende modul, hvor Rikke og jeg, vi samler den læring, du har haft i de moduler, du har haft indtil videre. Vi analyserer videoerne, du har arbejdet med, og herigennem vil vi forsøge, om vi kan styrke dit personlige lederskab. Her er Rikke og jeg som sagt igen sammen om at skabe et helhedsbillede med blikket rettet mod certificeringen. Og hvad så mellem modulerne? Ja, mellem hvert modul, der får du en lille hjemmeopgave. Der er refleksionsskemaer, og enkelte gange skal du så lave en kort video. Det drejer sig især i forhold til modul 5 og modul 6. Det er til at gå til, og du bliver aldrig overladt til dig selv. Vi skaber følgeskab, og vi bygger videre på det hele, og det gør vi i fællesskab igennem det at få skabt et vi i forhold til hinanden på efteruddannelsen. Du kommer også til at arbejde i mindre refleksionsgrupper, og vi forsøger alt, hvad vi kan for at skabe et trygt rum, hvor du deler erfaringer og får øje på dine egne mønstre i trygge rammer. Fordi det er egentlig også det, efteruddannelsen handler om. Det er, at du tør se på dig selv, også der, hvor du føler dig usikker, også der, hvor du føler, at du ikke helt ved, hvad for ben du skal stå på. Og alt det håber jeg sammen med alle dem, jeg skal undervise sammen med, at det er et rum, som vi kan få skabt til dig. Og så lige her en stille opfordring til sidst. Det er, at du skal ikke forsøge at være den ideelle leder, fordi den ideelle leder findes ikke. Du skal komme som det menneske, du er, også selvfølgelig som leder. Og du skal komme med din nysgerrighed, og selvfølgelig også modet til at se på de sider, du synes er lidt problematiske ved dig selv, som du synes kan være lidt svære og lidt svære at håndtere, og som dine medarbejdere måske også har gjort dig opmærksom på. For de fleste af os,
forhåbentlig os alle sammen kender oplevelsen af at føle os utilstrækkelige. Vi kan også være i tvivl, hvornår vi skal stille krav, og hvornår vi skal skabe rum. Det er i virkeligheden en hårfin balance, og vi vil alle sammen kunne træde forkert en gang imellem. Og det er præcis der, vi skal begynde. Jeg glæder mig til at møde dig. Jeg glæder mig til at høre, hvad det er, du står i. Og jeg glæder mig til, at vi sammen skal udforske, hvordan du kan stå mere trygt, tydeligt til stede i dit lederskab. Hej så længe.